Det er ikke nogen, der er kartoffelryster. Det er sådan en, der skærer toppene af kartoflerne. Før de skal kartoffelslitter. Jeg ved ikke, hvad hedder sådan en, hedder på dansk. Et slitter toppen af kartoflen. Jeg har taget det der Crops Destruction, har jeg taget off igen, fordi det er simpelthen det der. Crops Destruction er off. Må lige vente til, når jeg kører, fordi jeg skal have tid til at kigge, den kører bare videre. Når jeg gør sådan her, så kører den videre. Jeg skal også save spil, fordi min computer crasher også. Og lad os gøre det, når jeg ikke kører, så jeg ikke kører ind i en mulighed. Der er også nogle græsting, jeg fik købt, som skal hentes. Jeg skal lige stille den her. Og hente ploven. Så der kan også stå noget bag huset. De der græs tætters og sådan noget kan stå der. Den der windrose og tætters kan stå bag her. Nu er jeg ikke på, hvad det er for nogen, men jeg skal også kunne bakke med dem. Altså nogle ting kan jeg ikke finde ud af at bakke med, så de kan ikke stå op af noget. Der kan også stå to ting der. Lige her. Det er som en klov. Som jeg satte her. Der kan også stå nogle ting i huset her. Ja, det er selvfølgelig... det gør jeg altid. Jeg putter altid at køre på den forkerte ende. Ej, der hvor hjulet sidder, plejer at være bagende. Så min græsslåmaskine står der. Jeg kan ikke finde ud af at bakke i dag. Fordi jeg ikke er helt vågen. Jeg drejer forkert vej. Men jeg kunne se, på forhjulen på traktoren, om jeg drejer rigtigt. Jeg kører rundt med 15 minutter, fordi jeg skal tid til at lige at se, hvor jeg skal køre hen og sådan. Så jeg kan godt begynde at pløje bare med 5 km i timen eller sådan.
simpelthen bare for at komme i gang med et eller andet. Jeg har lige spillet 2 timer og 40 minutter, og jeg ikke har lavet noget som helst. Men jeg er nødt til lige at bede, fordi den der kartoffel høster kun 1 meter i bredden, så det kan vi lige tjekke, når vi kommer herind en gang. Ej, men så lige irriterende langsomt. Lad os bare gøre 5. Så nu til at vente lidt endnu stadigvæk, det er stadigvæk for hurtigt. Jeg skal lige save en gang. Vi har tømt den for kartoffer, før vi går i gang med at pløje. Så skal jeg have pløjet. Og så kultivator. Det er ikke nødvendigt. Man kan vist godt så direkte, når man har pløjet, kan man godt så direkte oveni. Men det plejer jeg ikke at gøre. Jeg plejer at kultivere. Så. Jeg tror ikke, det er nødvendigt at pløje. Jeg tror, at når man laver kartofler, tror det er en god idé at pløje. Sådan fuldmest. Yes, så må vi se om... Jeg tror ikke, den er for høj kanten. Ja, det er altså kun $4,000, man får. Længere frem. Så jeg har godt købt sådan en kartoffelhøster engang, der er meget sjov. Så det koster altså bare $150,000. Så hvis man kun tjener 5.000 hver gang man har høst, skal jeg gøre det 30 gange.
Så jeg tror godt, du går i gang med at pløje nu med 5 km i timen. Fløjer vi med 5 km i timen. Men så er vi i gang. Så skal den kultivator bagefter. Det plejer at gøre, for man godt så direkte oven, når man fløjer. Og så giv den en gang solid fertilizer, og så skulle have haft noget lime, der har vi så ikke, og så giv den til sojaen, og så kan man give den noget gødning nummer anden gang, og så skal den ukrudtssprayer. Jeg bliver nødt til at bruge de der helper, fordi det kan jeg altså ikke gøre i hånden, det der. Det var jeg vågner op, så jeg kan slet ikke køre lige. Jeg kan slet ikke pløje sådan der. Jeg kan heller ikke høste den. Jeg høster kun 1 meter bredt. Jeg kan ikke ramme så præcist med mit keyboard. Det kan jeg jo gøre for sjov senere, om jeg kan prøve at gøre det hele selv. Jeg kan selv fløje og alt muligt. Jeg kan prøve senere, om jeg kan gøre det hele for sjov skyld. Om jeg kan pløje, kultivere og det hele sprøjte og høste i hånden.